Vi er nu kommet til det sidste afsnit af Jeg er for fed. Det er de to piger, Simone og Line, som er tilbage. Vi blev desværre nødt til at sige farvel til Mille på 24, som simpelthen ikke kunne klare presset længere. I dag skal pigerne have deres sidste vejning, og jeg har en udfordring til dem. Jeg er rigtig glad for, at jeg har meldt mig til det her program, fordi jeg har forbedret min livsstil. Før kunne jeg bare finde på at sidde i sofaen og bare spise slik og chips og skumfiduser, men det er jeg stoppet med. Mit største problem, da jeg meldte mig til her, var nok, at jeg var alt for fristet af alle de junkfood-butikker. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg havde sådan et stort love til pomfritter og burger og sodavand, og jeg ved ikke helt, hvad jeg skulle gøre, fordi når jeg kom hjem fra skole, kunne jeg bare finde på at køre ned og købe nogle fritter. Jeg har fået hjælp af Lisbeth i dag, som er kok, til at hjælpe Simone med at lave sundere mad. Hej. Hej, det er mig, Simone. Ja, vi skal jo lave din livret i en sundere version. Ja. Og du plejer at spise denne her musleburger. Ja. Prøv lige at se, hvor klam den er. Ketchup, en bøf, ingen proteiner. Ja, så skubber du salaten til siden og tager din agurk. Og der begynder du ellers bare fine snit, fine snit. Lidt hurtigere. Så tager du din avocado. Snit igennem den, så det bliver sådan nogle lange striber hernede. Ja. Og det går lidt langsomt for mig. Jamen det er okay. Nybegynder. Jamen, det er måske lidt nemmere bare at købe det på Burger King. Ja, men du kan jo se, der er jo ikke noget som helst i den der. Ja, det har du måske ret i. Ja, hvad så? Godt. Så har vi de her lækre roeboller, som jeg har bagt, mens vi har skåret. Fordi de skulle have hævet i 2 timer, så derfor har vi puttet dem ind, så de kunne nå at blive færdige. Nå, det var det fint nok. Burgerbollerne er almindelige burgerboller, de er bare med 50% rugmel, så de bliver lidt sundere. Den har været der i 5 minutter. Er du sikker? Ja, Okay. den ser fin ud. Bare læg den på skærebrættet. Ja, her? Ja. Okay, fint. Super. Så Simone, så kan du prøve at smage din burger i forhold til denne her, du har spist de andre gange. Men den har ikke fint nok. Ja, det var godt. Og det tog egentlig ikke så lang tid at lave. Nej, det er meget nemt. Opskriften på den sunde burger, jeg har lavet med Simone i dag, med bøf, rugmelsboller, agurk, salat, avocado og en skyrdressing, kan findes inde på dr.dk/jeg for fed. Line har tidligere haft en smutter, da hun har været ude at handle, efter programmet det startede. Og derfor så har jeg fået hjælp af Lene, som skal hjælpe Line med at lave en indkøbsseddel, så hun ikke smutter i igen hen ved slikket. Hej, jeg hedder Lene. Jeg hedder Lene. Jeg er kommet her for at hjælpe dig med at lave en indkøbsseddel. Ja. Vi skal se på, hvad for nogle ting, der er gode for dig. Så nogle avocadoer her. Der er en masse sunde fedtstoffer i, og det er også en rigtig god daglig snack. Ja. Så lad os tage nogle af dem. Ja. Vejning. Jeg håber virkelig, jeg har nået en mål med at tabe de mindst 6 kilo, jeg ville ønske. Hej. Hej. Hvordan synes du så forløbet det er gået? Jeg synes faktisk, det var gået ret godt. Jeg har passet mine madplaner, og jeg har ikke spist så meget usundt, og så har jeg også motioneret alle dagene. Det lyder rigtig godt. Første gang vi var der var du jo 60 kilo, og dit mål var at tabe dig 6. Skal vi se, hvordan det er gået? Ja, kom. Ja, så må du gerne stille op. Hvad var jeg så? Lad mig se. Du har helt ned på 53 kilo. Ej, hvor fedt! Ja, jeg er virkelig stolt af dig. Jeg er bare virkelig glad. Jeg havde håbet på, at jeg bare tabte de 6 kilo, men så har jeg så tabt 7 kilo. Det gør mig bare pisseglad. Farvel, Susanne. Jeg glæder mig til den sidste vejning, og jeg håber virkelig, at jeg tabte de 5 kilo, jeg ønskede. Hej Line. Hej Susanne. Hvordan synes du så, det er gået? Jamen det er gået rigtig godt. Jeg har fulgt min indkøbsseddel og har holdt mig væk fra slikket. Det er rigtig flot klaret. Da vi startede med at veje dig første gang, der vejede du jo 65 kilo. Og dit mål, det var at tabe dig mindst 5. Kom.
dig bare op på det. Du er nede på 57 kilo. Jeg er mega glad for, at jeg tabte med de 8 kilo. Jeg troede slet ikke, men jeg er vildt stolt. Pigerne er færdige med deres sidste vejning, og derfor har jeg sendt dem ud i skoven til den sidste udfordring. Hvorfor tror du, vi er ude i en skov? Jeg ved det ikke. Måske det er udfordringen. Jamen, hvad skal vi ude i en skov? Jeg aner det Hey, ikke. derovre er Karina. Ja. Hej piger. Hej. I undrer nok hvorfor I er ude i skoven. Ja. Der stod 2 cykler foran os. Mand. Ja, cykler, det er min svaghed, tror jeg. Ja, det tror jeg fandme også. I skal ud og lave et duatlon. Nej. Cykel, mand. Og så trækker vi ud af det. Og er I klar, piger? Ruten, den er med sti hele vejen, og I starter her, og I ender her igen. Og når I er færdige, så smider I cyklerne, og så er det ud at løbe. Ja. Er I klar? Ja, kom så. Kør! Ude at cykle til duatlon, så lige pludselig kan jeg bare se, at Line hun er bare langt mere fremme end mig, og jeg føler, at mine ben begynder at syre helt, og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Simone, tag dig sammen, du er nået så langt. Så altså, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tror, jeg får sådan en boost ind i mig selv, og så kører jeg ellers bare til op. Kom så hurtigt, skift! Ud og løb! Da jeg falder ud i skoven, der tænker jeg bare, nej, nu kan jeg bare ikke gennemføre det. Og jeg havde virkelig ondt i min ankel, og jeg tænkte, det kunne bare ikke gå. Men så kom Simone heldigvis. Line, er det din ankel? Ja! Fanden. Kan du det? Ej, Hallo, vi skal gennemføre det her, Line. Ja. Og stræk lidt din fod. Er du klar? Ja. Okay. Ja, okay, så klar. Kom så, målet er lige dernede. Kom så, kan godt. Godt, Pia. Hej. Jeg er super stolt af jer, tøser. Og Line, det du vælter, det så jeg godt. Og jeg er så stolt af, at du rejser dig op igen og gennemfører det. Og Simone, at du hjælper hende. Det er bare rigtig holdkammerat. Det er jo en rigtig holdkammerat. Tak. Godt, mand. Godt startet. I kan godt give os en hånd. Det her, det var så sidste afsnit af Jeg er for fed, og jeg er rigtig stolt af pigerne, og jeg håber også, at I derhjemme i stuerne, I har fået inspiration til en bedre livsstil, ligesom pigerne.